Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 31. august 2022. Og i dag der ligger jeg faktisk i min seng. Jeg føler, at det er mega lang tid siden, at jeg har startet en vlog i min seng. Men det gør jeg simpelthen i dag, fordi jeg kommer lidt til at sådan vlogge og filme lidt, hvad jeg laver de her to dage. Bare sådan en hyggevlog, det føler jeg også sådan okay lang tid siden, og det ved jeg, at I godt kan lide. Jeg har tilladt mig selv at sove længe i dag, så jeg sov, og jeg vågnede for en time siden. Jeg vågnede 9:40, og nu er klokken 10:40, så jeg skal også til at komme op. Det er bare så rart, jeg har sådan helt nyvasket sengetøj og sådan noget der, så det er så rart bare at ligge i. Det er også virkelig godt vejr i dag nu, hvor det faktisk er sidste officielle sommerdag. Den der kirke, den larmer så meget. Den vinger mig altid klokken 8, og så dinger den egentlig bare ret meget efter det også. Men det er Helligåndskirken, man kan se. I forgårs, der var jeg til boksning, og i går, der var jeg til håndbold, og jeg er så øm. By the way, så kommer jeg også i den her video til at have en rabatkode til I Can I Will. Det ved jeg, der er rigtig mange, der har efterspurgt, så det kommer jeg simpelthen til, og så kommer jeg også lige til at vise jer, hvilke ting jeg har bestilt hjem denne gang. Men det kommer i hvert fald lidt senere i vloggen. Men jeg synes jo egentlig bare, at vi skal rejse os, og jeg skal få noget morgenmad, og vi skal komme i gang med det, vi skal lave. Jeg har lige taget sådan et hygge morgenoutfit på her. Det består bare af en hvid basic top fra Stradivarius, og så nogle mørkebrune hyggebukser fra Bilka. Jeg har været i gang med at vaske tøj, så det her det skal jeg faktisk også lige have lagt sammen. Jeg har faktisk også en vask, der blev færdig i nat, så den skal jeg lige have op i tørretumbleren. Og så skal den her vask lige over. Jeg putter faktisk altid sådan en her klud i. Det tager lige the dirt and color. Det er i hvert fald mega smart. Min mor har vist mig det, og man kan få dem i normal. Vi skal lave noget morgenmad, og jeg tror gerne, jeg vil riste nogle af de her chia-boller. Så har jeg lige ristet to boller, og nu tænker jeg egentlig bare lige, at jeg vil sidde og spise, mens jeg ser et afsnit af Kongerne. Jeg ser Kongerne på Discovery Plus, og jeg er nået til Kongerne helt til hest, hvor de er i Kolding. Og det er bare sindssygt reality-tv, altså. Det er helt skørt. Så det vil jeg lige se, imens at jeg spiser. Nu har jeg lige fået noget mad, og nu tænker jeg bare, at vi skal komme i gang med dagen. Jeg tænker lige, at jeg vil vaske mit ansigt. Det kan meget godt lige at gøre om morgenen, så føler jeg lidt det der sådan snavs, så når man har sovet, kommer væk. Og jeg vasker mit ansigt med den her wash fra Nuxe. Den er bare sådan virkelig god og mild. Ansigtscreme. Jeg skal faktisk til frisøren i morgen, det glæder jeg mig til. Jeg har faktisk også begyndt at bruge de her produkter for noget, der hedder Nioxin. Det her, det tager I om natten, og den her, den tager I om dagen. Og det er ligesom sådan nogle, der styrker dit hår, så du kan få længere og tykkere og sundere hår. Så det er ret sejt. Så tager man det ligesom bare i hovedbunden, og så masserer man det ligesom ind. Og så skulle man allerede kunne se resultater efter 2 måneder. Jeg har faktisk også et post om det på Instagram. Jeg skal lige poste noget content, som skal on air i dag. Det som jeg skal lægge op, skal jeg lige have airdroppet til min telefon, så jeg kan poste på story. Jeg har nemlig redigeret mine stories her på min computer. Så det skal jeg lige have postet, det skal nemlig op i dag. Så det vil jeg lige gøre, før jeg gør noget andet. Nu har jeg fået postet det, der skal postes, og klokken den er lige ved at være 12:30. Shit, tiden går hurtigt, når man står op sent. I hvert fald, jeg skal til fysioterapeut her kl. 13. Og det skal jeg, fordi at jeg har noget med min nakke. Jeg tror, jeg har nævnt det før, men jeg føler selv, at jeg har ret dårlig holdning af at have ligget i min seng og redigeret videoer i mange år. Nu har jeg så fået et god arbejdsplads, men det har i hvert fald sat sig lidt i min nakke, som gør, at mit hoved ryger ret meget frem, og så får man sådan lidt en grim dårlig holdning. Så jeg har sådan et forløb hos en fysioterapeut, hvor jeg skal komme 6 gange, og så får jeg sådan øvelser og videre sådan noget der. Det kunne også være, at jeg skulle prøve at dele nogle af de øvelser, fordi jeg har også lidt forstået på jer andre, at der faktisk er rigtig mange, der lider af det her. Men inden jeg hopper ned på cyklen, så tænker jeg lige, at jeg får ordnet mit vasketøj. Det skal i hvert fald lige ligge sammen, så det tænker jeg lige, at vi får gjort. I kan lige se, det her det var den klud, jeg puttede ind. Så meget farve ville bare ryge hen på de andre stykker tøj, hvis ikke jeg havde puttet den her klud i. Den gør virkelig underværker. Nu har jeg egentlig tænkt mig at cykle til fys, og jeg vil lige vise, hvad jeg tog på i den anledning. Bare en helt normal top. Jeg føler faktisk ikke, det er så slemt. Det var nogle gange, kommer jeg til at gå sådan her. Og så min nakke går sådan frem, og så, ja. Yeah. Men den her top, den er fra Zara, og jeg føler faktisk ikke lige for at have den her knald. Og mine bukser her, de er fra Carhartt. Her kan I se dem lidt bedre, og wow, jeg har aldrig prøvet at få så mange spørgsmål, hvor et item var fra. Men de er i hvert fald fra Carhartt, og de er i modellen Montana. Jeg har dem i en størrelse medium, og jeg købte dem bare i deres butik her på Krystalgade. Så ja, nu vil jeg bare hoppe afsted.
lige været til fysioterapeuten, og det gik godt. Jeg kan lige fortælle lidt om det, når jeg er hjemme. Men jeg skal faktisk lige hen på Isegade, hvor jeg skal hente en pakke. Så der vil jeg cykle hen og få hentet den. Så er den hentet. Nu vil jeg bare cykle hjemad. Så er jeg kommet hjem, og klokken den er snart 2:30. Den der pakke, den indeholder sådan en tv-stander, jeg har købt, fordi jeg har købt nyt tv. Og det er et større tv, som jeg skal have i min nye lejlighed. Så det bliver mega fedt. Jeg bestilte det dog med levering, så jeg forstår ikke, hvorfor jeg får den der del til afhentning, men det er lidt underligt. Det andet dyk bliver i hvert fald leveret, når jeg flytter. Men som sagt, så var jeg til fysioterapeut grundet quasi-neck. Min veninde og vi går over og kalder det Quasimodo, hvis I kender ham fra klokkeren fra Notre Dame. Det er ret sygt med sådan fysioterapeuter, fordi de sådan der trykker bare på dig over det hele, og masserer dig lidt nogle forskellige steder. Nogle gange gør det mega ondt, andre gange man sådan, man virkelig kan mærke, at de er fat i et eller andet. Han siger i hvert fald, det er ikke noget, jeg skal være bange for eller noget, men han gav mig alligevel nogle ting, jeg kunne gøre. Og det han nævnte allermest, det var det her med at stille sig og så lave dobbelthage og så gå ud igen, lave dobbelthage og så gå ud igen. Fordi så træner man sine halsmuskler til at stå lidt mere oprejst, fordi det jeg har, det er meget, min nakke falder ret meget frem. Og så er der også en masse andre øvelser, men man kan også godt finde dem på Google. Jeg kan lige vise jer endnu en øvelse, som jeg også synes har været ret effektiv. Man skal stille sig op ad en væg og ligesom tage hovedet ind, og så skal man prøve at have en lige ryg, mens man gør sådan her. Det træner i hvert fald noget heromme i den øvre ryg, som også hjælper på det. Og så er der også en anden øvelse. Og det er at stå ved en dørkarm og så sådan gå frem, så man virkelig sådan får presset både sådan skulder, men også sådan heromme bagved. Det er i hvert fald det, som jeg sådan har fået at vide. Men sagen er den, at jeg har faktisk lidt travlt nu, fordi at jeg skal faktisk op i min nye lejlighed. Og det skal jeg, fordi jeg lige skal måle op. På min plantegning, der er der nemlig ikke mål for væggene, og det er lidt upraktisk i forhold til alle mulige ting, jeg skal købe og sådan noget. For eksempel så skal jeg købe nogle gardiner til min nye lejlighed, og dem kan jeg ikke rigtig bestille, medmindre jeg har målene på væggene. Så jeg tager altså lige Katrine med, og så kan vi lige komme op i min nye lejlighed med hjælp fra udlejningsassistenten, der har en nøgle. Jeg har altså ikke adgang til den endnu, men jeg kommer lige derop, fordi så kan jeg lige måle af. Og jeg glæder mig mega meget. Jeg skal være der om en halv time, og det tager cirka 10 minutter at cykle. Men jeg sveder simpelthen så meget, og jeg har virkelig trængt til lige at tage en skyller. Så jeg tager lige en virkelig hurtig skyller, og så er det egentlig bare ud af døren igen. Perfekt. Nu har jeg det meget bedre. Nå, nu er jeg klar til at hoppe ud af døren igen og komme hen i den nye lejlighed. Så jeg vil egentlig bare hoppe ned på min cykel og cykle afsted. Det er ikke særlig langt væk fra her, hvor jeg bor nu. Jeg kommer til at bo lige på grænsen til Vesterbro og Indre By. Men mit postnummer kommer dog til at ligge på København V. Hey, ses Vesterbro! Okay, det tog mig vitterligt kun 7 minutter at cykle herhen. Det var da helt sindssygt. Så kunne hun komme. Nu står vi i min kommende lejlighed. Fuck, den er flot. Altså, den anden er også flot, men den her, den er virkelig smuk. Vil du lige sige det igen? Nej, det kan man ikke gengive. Det kan man ikke. Ej, det er også kæmpe smuk. Mhm. Og så rum. Rumklang, eller hvad hedder det? Ja, og så nyt renoveret køkken. Ah. Og så står der bare sådan her på min lyn, så kigger du ud på sådan en fin gård. Ja. Ej, det er så flot. Vil du tage et billede også? Jamen, det er vaskerum. Og så er det plads til sådan en tørretumbler. Ja, jeg har gæstetoilet. Yeah. Tada! Og jeg har badeværelse. Ej, hvor er det flot. Ja, det er virkelig flot. Så ja. Jo, der er sådan en boghylde. Jamen, det har været en brændeovn, tror jeg. Ja, det kan jeg godt se. Ej, det er virkelig flot. Det er en pæn detalje. Det er virkelig. Også bare gulvene. Det ser virkelig godt ud. Wow. Jeg synes, det ser godt ud. Men han larmer jo ikke. Nej. Du kan bruge den hjælp. Jeg glæder mig til flyttevlogs. Det glæder mig til. Når flytter han. Vil du lige holde den her? 405. Når man ikke er vant til København og vinduer. Åh, oh, hvor er det der. Jeg kan også have mulighed for at overveje, at du kan gøre det stuk. Jeg prøver at se den der. Hvis du kan gøre det her til her. Okay, skal jeg holde den, så trækker den her. Åh! 82. Uden at holde. Ej, jeg kan ikke mene, at jeg snakker, eller er der sådan noget rundt. 72. Plus 1,57. 457. Okay, og så er det endelig, du sover med dig selv? Yes.
Jeg glæder mig så meget til at lave mine flyttevlogs, og jeg glæder mig sindssygt meget til et helt nyt kapitel, der starter. Overvej, hvor meget jeg kommer til at vlogge herude. My new kitchen. Nu er jeg lige kommet hjem igen, og jeg håber måske, I lige synes, det var lidt sjovt at få et lille sneak peek på min nye lejlighed. Jeg købte lige noget på vejen hjem, som jeg havde lyst til. Ej, det var lidt svært at gå med den, fordi jeg skulle gå med min cykel og den her, så den er lidt smattet. Plus han gav den ikke for lidt. Jeg har købt en ristet med det hele. Ristet hotdog, du. Det kan noget. Jeg var også virkelig blevet sulten. Klokken den er 4 nu, så jeg vil bare lige få spist den her. Jeg bliver altså ikke lige helt mæt nok af sådan en hotdog. Så jeg har lige varmet noget pizza, fra da jeg lavede hjemmelavet pizza her forleden. Fuldkorns pizzabund med pizzasovs, pizzaost og sådan nogle kyllingestykker. Og så toppet med salt og oregano. Det smager godt. Og så er jeg bare i gang med sekongerne, som sagt. Jeg skal lige slappe lidt af. Jeg sidder lige foran min computer igen, fordi jeg skal til at bestille noget tøj hjem til en kampagne. Det skal jo også ske, så det vil jeg simpelthen bare lige få siddet og gjort. Så bliver jeg færdig med at bestille det, og nu er klokken 4:15. Jeg har en aftale nu, så jeg tænker egentlig bare, at vi ses i morgen. Stop. Godmorgen alle sammen, og velkommen til ny dag. I dag er det torsdag den 1. september 2022, og i dag er det faktisk ikke sommer længere officielt. What? Klokken den er 9:30, og jeg skal til frisør her klokken 10, så det bliver mega lækkert, og det glæder mig vildt meget til. Nu vil jeg stå op. Vi skal lige prøve at spise noget. Det her, det skulle være godt. Vi skal også lige have noget vand. Ej, hvad er det her? Budding? Det kan der noget. Nu er jeg hos Atea, og jeg var så i tvivl om, hvad jeg skulle få lavet, at jeg spurgte jer på Instagram. Jeg lagde en story ud, hvor jeg spurgte, om jeg skulle blive ved med at få det lysnet, eller prøve at få lidt mørkere hår, men stadig sådan et blondt hår. Og jeg er så flest, der har sagt, at jeg skal have lidt mørkere. Prøv noget nyt. Det er der 66%, der har trykket på, så det får jeg altså den her gang. Så I har faktisk været med til at beslutte, hvad jeg skal få lavet denne gang. Og jeg er som sagt altid hos Atea. Det her, det er min loyale frisør. Og nu kommer hun. Hallo! Jeg filmer lige min dag. Yeah. Så vi skal lige have taget nogle før- og efterbilleder nu. Så jeg kan have fået farvet mit hår. Det ser altid lidt sjovt ud. Der sker ting og sager. Det bliver mega spændende. Nu er jeg simpelthen lige kommet hjem, og det er helt mærkeligt at se mig med det her hår. Jeg er vant til at have det helt lyst, og jeg har altid siden barnsben været helt blond. Men nu har jeg simpelthen prøvet at gå en lidt mørkere vej, og jeg synes faktisk, at det er ret pænt det her. Og sådan, jeg har bare ikke noget makeup på, ikke nogen lashes på eller noget. Og jeg har fået rigtig mange komplimenter på, at sådan det her naturlige look, det ser i hvert fald virkelig, virkelig godt ud. Nu sidder jeg her med mit lækre nye hår, og jeg er helt vild med det. Jeg synes virkelig, virkelig, det er flot, og jeg har fået så mange komplimenter på det. Det er helt sindssygt. Jeg har nemlig lagt det op på min Insta, og det var folk er virkelig søde. Men jeg har altså modtaget en pakke fra Akana Will, som er mit absolut yndlings træningstøjsmærke. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal unboxe den og se, hvad jeg har bestilt hjem. Derudover så har jeg også en rabatkode til jer, og det er LouiseM25. Med den, der får jeg altså 25% rabat i 48 timer. Så der er lidt lækker til ny træningsgarderob. Det er altid meget motiverende at få købt nyt træningstøj. Og så har jeg i hvert fald muligheden for at spare lidt på det den her gang. Og så skal det altså også lige siges, at rabatkoden den gælder på alt undtagen Outlet og deres kampagne Ung Cancer. Men alt andet, der kan I altså spare 25% rabat, og det er mega lækkert. Der vil være et link til iCanna ude nede i beskrivelsesboksen, men jeg synes, jeg bare lige, vi skal tjekke, hvad jeg har bestilt. Så kan jeg sådan lidt fortælle om det, og sådan vise, hvilke størrelser jeg har og sådan noget. Og inden I spørger, om deres leggings er squat-proof, så vil jeg bare sige, at det er de. Jeg elsker Akana Woods træningstøj. Det er vitterligt det eneste træningstøj, jeg nogensinde træner i. Så det er virkelig, virkelig lækkert. Okay, så vi har lige en masse ting her. Først og fremmest så har jeg bestilt deres sokker, og dem har jeg snakket om før. Jeg elsker deres sokker, jeg har faktisk også på lige nu. Deres sokker er så gode, så bløde og bedste hvide ankelstrømper. Man kan også få dem lidt højere, og sådan, det er seriøst bare. Seriøst en anbefaling. Så har jeg bestilt sådan et pink sæt, og jeg foretrækker altid at træne i korte tights, så det har jeg selvfølgelig også her. Og så har vi også toppen til, og alt det har jeg altså i en medium. Jeg har også købt det samme sæt bare i blå. Jeg kan faktisk også se, at der er sådan en detalje med en lynlås her, så man kan have sådan en ting inden. Men det er i hvert fald fuldstændig samme sæt bare i blå. Og så har jeg også bestilt sådan et sort sæt, bestående af den her mega flotte sports-BH slash top og nogle leggings lignende til. Og til allersidst så har jeg altså bestilt nogle sorte joggingbukser, og de lever altså også virkelig godt
joggingtøj derinde. Jeg har nemlig også nogle grå joggingbukser fra derinde, og jeg lever seriøst i dem. Og dem har jeg også i en medium. Som sagt, jeg er bare en medium. Så nu vil jeg lige prøve dem på, og så skal vi se, hvordan det sidder. Okay, så først så har vi de her sorte joggingbukser, som jeg lige kunne tage på her. Og altså, de sidder bare perfekt, har virkelig en god pasform. Jeg har dem som sagt i en medium, og de er bare virkelig rare at have på dem her. Så har vi det her mega flotte træningssæt. Det er også virkelig flot, man ser virkelig brun ud i det, føler jeg. Ja, de sidder i hvert fald bare virkelig, virkelig godt. Og så ved jeg ikke, om I kan se med det her sådan bløde, lidt ribbede materiale. Meget pænt. Nu vil jeg prøve det blå sæt. Og det her, det er så det blå sæt. Altså, jeg er helt vild med det. Jeg synes virkelig, virkelig, at det er flot. Og så er det bare mega behageligt at have på. Jeg kan også virkelig godt lide detaljen heroppe. Den er virkelig, virkelig pæn. Det er en virkelig flot top i hvert fald også. Det er også bare rigtig sådan breathable at have på, og det er bare en kæmpe anbefaling. Og så har vi de sorte sæt her. Det er også bare virkelig vild med, og jeg kan især godt lide toppen. Den er seriøst så rar at have på, fordi jeg har den i en medium, så strapper den heller ikke så meget. Og det kan jeg rigtig godt lide. Ej, jeg er virkelig glad for de ting, jeg har fået hjem den her gang. Jeg synes bare, det sidder virkelig flot, og det er mega behageligt at have på. Så husk i hvert fald, at jeg har den her rabatkode LouiseM25. Den giver 25% ind på hele Icon & Will's hjemmeside, undtagen Outlet og Ung Cancer. Og den er gyldig i 48 timer. Der vil være link ned i beskrivelsesboksen, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal køre videre med vloggen. Men jeg tænker egentlig, at jeg vil gå ud i mit køkken og få lavet noget mad. Jeg har købt ind til sådan en mega lækker pastaret. Så det tænker jeg, at jeg vil lave. Jeg er så sulten. Oh my god, jeg er sikkert ved at dø. Så det vil jeg bare gå i gang med nu. Okay, så jeg vil lige få kogt noget vand. Og så vil jeg koge nogle af de her fuldkornspastapenne. Jeg har mine kogte fuldkornspasta klar her. Så har jeg en pesto. Der skal nemlig bare noget pesto i, og det her det er bare sådan totalt på gefylen. Men jeg tager lige nogle klatter. Så tager jeg også lige en spiseskefuld creme fraiche, for ligesom at gøre det lidt cremet. Så krydrer jeg det lige, og jeg tager lige noget salt ned i først. Så tager jeg lidt peber. Jeg tager også noget hvidløgspulver, fordi det kan jeg godt lide. Og så tager jeg noget basilikum til sidst. Så rører jeg egentlig bare lige det sammen. Og så tager jeg egentlig alt det her i. Og så rører jeg det lige alt sammen sammen. Og min bacon. Og så har jeg en pastasalat her. Jeg tænker lige at tage det op i en skål, og så tænker jeg faktisk også lige, at tage lidt parmesanost ud over. Så er den lavet, og jeg tænker lige, at vi skal smage på den. Gud, jeg fik helt et chok, da jeg kiggede ind i linsen. Okay. Det smager sindssygt, det her. Så det vil jeg lige få spist. Hey guys, så lige nu der er det mange timer senere, og jeg sidder seriøst på min telefon, fordi jeg var sådan en okinok og glemte mit vloggingkamera derhjemme. Sagen er den, at jeg har sgu sammen med Myrna her. Jeg har lagt makeup på hende. Beautiful. Og vi er på vej i byen, eller det vil sige, at vi skal først lige hjem og holde pre hos en, der hedder Marie. Og det er en af Silles gode veninder, så vi skal også være sammen med Sille. Jeg fik slet ikke sådan der vist, at vi gjorde os klar, eller vist noget. Jeg havde fuldstændig glemt, at jeg vloggede. What? Det plejer jeg glemme. Nej, det plejer jeg aldrig glemme. Vi havde lidt travlt. Vi havde lidt travlt, ja. Men same color, jeg elsker det. Jeg føler, at jeg ligner en på 23. Så I får lige nogle clips fra telefonen her, selvom det ikke er det samme, but still. Nu er vi ankommet til Marie. Hun bor lige ved søerne. Mega tæt på sø, faktisk. Vi skal nemlig på søpavillonen, hvis vi ikke har fortalt det. Og vi har lige noget alkohol med her. Nu er vi her. Sille. Hvad er klokken? Party party! Klokken er nemlig slet kvart i party, og vi er på vej til søpavillonen. Yeah. Kan vi de her clips skal bruges til noget? Ja, jeg kan vide, om jeg har haft en skide til det. Vi skal tage vloggen seriøst. Jeg hjælper dig, altså. Ja, du kan godt mærke, hvor meget jeg tager din vlog seriøst. Jeg kommer til at redigere. Om en arm. Skal jeg holde? Ja. Og vi flyver med en iPhone, fordi skatten her har glemt vloggingkamera. Fuck, jeg havde mig selv brugt. Og Louise Madsen, hun er fuld i gang. Vi har bare en good time her. Og nu kan jeg mærke, at der bliver så kommet. Du tager den, Maja. Maja, let's go. Mira har puttet vodka og en lille smule Red Bull. Nej, Red Bull! Jeg tror ikke, vi kan bruge den der klip til en skid, og det er fucking sjovt at se tilbage på. Lise, jeg holder dit vlogging-kamera. Du skal sige noget relevant. Relevant! Vi er på vej herhen. Okay, lad os se, hvad du kan bruge. Elsker at sidde dig ind til morgen.
Hey guys, jeg kan se, at jeg ikke lige fik afsluttet vloggen, så det vil jeg selvfølgelig lige gøre med god manér her. Vi havde i hvert fald en mega hyggelig aften, og det var nogle mega hyggelige dage. Jeg håber, at I kan lide mit nye hår. Det er jo et lidt andet look, men jeg elsker det, og jeg synes, jeg ser på en eller anden måde lidt mere moden ud. Og det er som om, at mit hår det bare ser sådan lidt sundere ud-agtigt. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set hele vejen hertil. Husk, at der vil være link til Icana ude nede i beskrivelseboksen. Og hvis du har set hele vejen hertil, så vil jeg først og fremmest takke dig. Men gå ned i kommentarfeltet og skriv vandmelonen, fordi I don't know. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig like-reacte din kommentar som tak. Dollar sign. I hvert fald tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig bare i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej.